hoppe ned i en portal. Kom så, dit fede svin. Navnet er Daske Dones. Daske Dones. Daske Dones. Daske Dones. Navnet er Fluttenheimer. Og herr Svans. Og det er den nye børne. Det er krokodillebanan. Krokodillebanana. Krokodillebanana. Kan bare du elendig, man. Fuck dig, man. Lille svin. Kan bare du dårlig. Det er sgu da dig, der ikke kan finde ud af en skid, man. Du fucking elendig. Hold kæft, var du en sexet krop. Hvis du ikke havde haft en stemme, så havde jeg knippet dig. Min stemme er da også ret sexet. Det er bare ikke en lille kvindelig kvinde. Jo, jo. Hej, jeg hører til dig. Hey, hvad så? Skulle vi lige ud af at munke den lidt? Stop! Stop! Du ser mig bare for træls. Kom på mig. Kom nu bare ind. Nå. Eller spring mig i luften, som det svin du er. Den danske bane, babe. Er den Danmark? Evakueringszone. Er vi i København? Det er ikke en dansk en. Er vi i Polen? Jeg tror, vi er i Polen. Ja. Amsterdam. Det kan også godt være. Au. Tyskland. Er vi i Deutschland? Det ved jeg ikke. Ja, Deutschland. Der er et Pariser-tårn der, så jeg tror, vi er i Frankrig, babe. Igen. Der kom sådan en rigtig Carl Smart hen, imens du står på en bar. Sådan en, du ved, med sin trøje rundt om halsen. Og så går han ind med, så skal der. Skal jeg byde på en drink? Vil du gerne ud og munke mig på lokummet? Ja. Nej! Fuck ja. Du er velkommen. Jeg tror nok, jeg kan ikke ud af det. Åh, oh, hvor var det sygt sagt, det der, mand. Ej, du slog mig helt ihjel. Oh, Harley. Oh, fuck, what the fuck? What the fuck? Hvad satan i helvede? Ja, det er hyggeligt. Jeg tror, jeg vil have pizza til aftensmad. Så, hvordan gør vi det her igen? Lad mig tænke, jeg er faktisk ret klog angående sådan noget her. Nej, du er her. Hop igennem det lort der. Det gør han, og han er der, og han er stor, og han er styg. Han tænker grønlænder. Han er fandme grønlænder. Babe, babe, det er en stor, styg, grim grønlænder. Få ham væk, for helvede pølse. Hvad sagde du lige der? Ja, fuck dig. Nej. Fuck dig! Du skal ikke svine mig til, din homo! Du er grim. Ja. Husk du er, du er det ikke nogen bæsje, der hænger en kort op og sådan. Og det er helt så, og jeg er den, der hænger. Når jeg ligner ikke nogen i sådan en gang, og en gang, og det er der. Eller hvordan I ændrer, nu snakker. Kan du forstå, hvad jeg siger? Skal du have med gøben? Oh, wow, wow, hvor er den legendarisk, og hammer har I sagt, ikke? Hammer har I. Babe, den vil høre mig, jeg kun... Så får den fandme med sværet! Hvor er du? Okay, oh, fuck, det er ikke hammerhej. Det er hvidhej! Jeg kan ikke... Babe, få den væk fra mig. Jeg har kun to skud tilbage. Babe, jeg har ikke skud! Så går der bare over i den slam. Stop! 2000. Godt udbytte. Hvis du splader, ryger du i gulvet. Jeg skal nok sørge for, at han ikke slader. 2 sekunder. Babe. Ja, prøv at se, at man kommer der, tror han er. Fuck dig! Nu slader han i hvert fald ikke, babe. Okay, kom så. Gør noget. Hop op. Helvede, babe. Du er seriøst bare en langsom bøsse. Hvad fuck laver du, mand? Stil dig på den platform. Stil dig på den. 1, 2, 3, spil pik! Jeg tæller til 3, og så spiller I fandme afsted. Der var engang en lille sort mand, der hed Jesper. Åh, oh, nej. Du drømte om, at vi ikke... Jeg gør så. Fuck, det er længe siden. Kan du komme væk for fanden? Jeg kører på Harley, skal du tænke på. Oh, fuck. Jamen, åh, oh, fuck! Den tog også mig, den satan!
Hvad er det for en måde? Det er det.